Nathan Cole, lånet från FC Köpenhamn. Så han spelar 2 ungdoms-VM just nu. Mehmeti igen, har med sig Vincent, sugen själv. Ja, den är inte långt borta. Nathan Cole får sträcka ut. Han var sugen på ett hattrick där. Massor med yta för Vincent på kanten, men han ser bara målet. Kvalificerad räddning av australiensaren. Man synes jeg er ved at begynde for alvor at spille sig ind nu. Seberto kommer fuldt farligt. Næsten god redning af Nathan Cole i 2 omgange. Det er altså også en kæmpe redning, han disker op med her på en stor mulighed for AC Horsens. Faktisk den største i kampen efter 33 minutter. Der er mange gode ting her selvfølgelig til Berto, men så prøv lige at se Lavand derinde. Han lader den lige gå over. Henrik Hansen kommer fra sin offensive position. Så mange gode detaljer i angrebet, og i den redning her læser den lidt. Det gør det jo ikke dårligere. Nathan Cole, unge målmand, der allerede har lært at læse, hvor skytterne sparker, men godt opbygget her. Og den der kan jeg godt lide for Lavand. Og Henrik Hansen, det vil han ære sig over. Ekvist. Det går godt! Kæmpe mål! Nathan Cole er både dygtig og heldig, men William skal selvfølgelig. Der er grund til at ramme sig blandt Brian Nielsen, Mark Riber. For at løbe rigtig ind der i ryggen på Michael Antonsen. Og så alligevel ikke nok fart på. Godt spillet ind og skruet bold ind for Ulrik Lindqvist. Og så får øje på. Gabriel Larsson då är skadad. Knäproblem. Och att Miljan Mutavdzic virkelig klassen til at begå sig på et højere niveau. Det er rigtig godt trykket af her. Der var vi altså fram. Åbyn. Ja då, det är ribban. Mehmeti. FCK kan lige pludselig komme helt galt i byen her. Dejlig afslutning. Jeg havde sat sig fuldstændig på kampen, men nu viser Lyngby igen lidt tænder, og det er selvfølgelig dejligt for os som til. Og så tror jeg, det er slut. Kigger på Fedor Henning Jensen. Frislår indlægget. Nathan Cole ud. Og sikrer sig. Dan Erik idag. Dennis Jonsson är skadad. Ricardo. Rätt i nävarna på Nathan Cole. Lång väg tillbaka. Albeck är ganska 5-6 mil nordväst härifrån uppe i Helsingborg. Molins då. Cole långt ute. Och sen duktig över med FC Köpenhamn. Bevægelsen kommer fra Fischer nu ude i højre side. Richardson har 2 muligheder derfra. Vælger altså muligheden ind omkring Nathan. Lins har om respekt. Nej, han var missnöjd med den passningen. Håller upp handen Daniel Andersson. Får visa att det var dåligt gjort. Fere, Edvard Fere. En yttersida ser det ut som skruvar sig 20-talet sekunder. Pavel Savadil orsakade det. Jag tänker att det är lite försiktigt i övrigt i försvaret. Vill inte släppa till något onödigt. Tidigt så tar vi våra löpningar. Gabriel tar en sväng, den blir kort misslyckad. Aflevering der mod Lavand. En gang onside. Og så ser vi Nathan Cole. Første indgriben her. Det er altså interessant at se, hvad han kan byde ind med i dag. Nathan Cole. Foreløbig. Frispark har han med sig då. Molins. Kjellander är där förstås. Savadil. Han är stark. Aramusi. Och Cole kan inte riktigt hålla den. Robin Jonsson måste gå emellan. Nielsen igen. Lige ved at lykkes. Frem til en i så fald helt fri Lavand fra Henrik Hansen.
løftet sig i anden omgang. Der ligger Gilberto. Det er altså ganske godt fået afsluttet der. Hårdt presset af Michael Gravgaard. Og alligevel så tvinger han Nathan Coe til et hjørnespark. Men altså, der skal slås afgørende aflevering på den sidste tredjedel, så er det altså ham her, Henrik Hansen, der skal slå den. Han gør det godt, løber fint i position til Gilberto. Og Henrik Hansen, han ser det altså. Mellqvist den gången. Ricardo, en lurig Coe! Oj, oj, oj! Så Fere då. Molins går på djupet. Bollen alldeles för sent. Molin ser lite uppgiven att han inte kunde släppa bollen tidigare. Fere. Nu då Molins. Tar sig förbi Erik, men är ensam där nere. Har han någon med sig bakom? Försökte lobba upp mot Durmaz. Där var han uppe och sög bollen. Med Roland Nilsson skymtade vi. Det är Fere som ska ut då. I slutet. Og hemmapubliken vil naturligvis. FCK ikke rigtig har formået at matche indtil videre. Og det første træk, han laver, er godt nok, men vi må også sige, at Thomas Christensen kommer til at bage. Kreuz. Ulrik Kreuz. Nu er han vinge. Det er godt lavet. Gæsing snyder lige. Netop Postbæk og snyder en mand mere. Og tager et godt skud. Og Coe tager så en super refleksredning derinde. Og efterfølgende er Jakob Poulsen der også ved, hvor målet fra banen. Og det er interessant, ikke? Altså, hvordan kommer det til at fungere her hos AGF med to spillere, nye spillere på hold? Kvist tøver igen lidt i FCK-forsvaret. Ja, de kommer ikke til ham, vel? Svært for FCK nu, synes jeg, fordi man kan godt tale lidt om, de ser lidt træk ud i betrækket. Gamle sæsonens 24. kamp, selvfølgelig også meget godt indblik i, at de er i en komprimeret plads. Det er der mange dygtige spillere, der ikke er. Inzaghi kender vi fra Milan. Han ligger og lurer hele tiden på grænsen. Ikke fordi der skal være nogen sammenligning fodboldmæssigt mellem de to. Men altså angriberne har jo den her, hvor de lige ligger på grænsen hele tiden. Og lige pludselig, så slipper de altså igen. Det er forstand en to løber, de skal satse pengene på. Med Lavander Gilberto i front. Gilberto, godt arbejde af Lavander! Det er lidt nervøs, lidt usikker ud, men der er vel også et nerve med i spillet. I hvert fald i gang med anden halvleg, og det giver pludselig en afslutning der, som han må tage sig af Nathan Coe. Nu. Ja, de forsøger det med de midler, som de nu kommer her med. Og helt tak. Hansen nu har fundet Gilberto der. Hansen der, god aflevering mod Gilberto. Og hvad gør han så? Og så ender han. Altså dækket op foran ham. Nej, det var heller ikke helt elegant lavet. Men altså det der, hvis ret skal være ret, det kan jo faktisk. Der kommer foran Silberbauer i de her situationer. Og der ligger han ind omkring Nathan Coe. Det er jo altså med de der to siamesiske tvillinger fra Gilberto og Lavant, så kan det blive farligt. Der er Gilberto. Ikke helt saft nok i afslutningen. Nej, men okay opbygget. Der så vi jo netop, det er faktisk Halle der er med frem og slå en super aflevering. Og som sagt, altså igen Gilberto. Iskolt. Arbejde af Hangeland. Men det er klart, du skal tage dine chancer som undertitelhold med de danske mester på deres hjemmebane. Der skal du tage de chancer, du får, og det gjorde Horsens. Han netop er udtaget til U20-landsholdet. En god stikning her fremad. Og det er lige før, det kan blive farligt omkring